Så er vi i Vildstedet igen, og han sendte mig nogle billeder i går, han har puttet havørreder i. Jeg ved ikke, det ligner begge ørreder. Det er havørreder, fordi de lavede til Kolding Å. Og æggen er strøgen fra nogle havørreder af, så... Han kalder det havørreder. De er i hvert fald flot, og lad os prøve at se her. Jeg har taget en spunstang med, og så skal jeg lege lidt med de wobler. De har været så effektive, det har de til. Især de her specialørreder har været heldige at få lidt en gang med. Jeg ved ikke, kan se, jeg har... prøve noget nyt. Jeg har set nogle af de her gummifiskere rende rundt med sådan en task på siden, og da jeg ved, at jeg ikke skal baitfiske i dag, så tænkte jeg, ved dig, og sådan lidt der igen. Så det her skulle måske ideelt til mig. I dag i hvert fald. Og nu ser vi, hvordan jeg synes om det. Der kan være tre sådan nogle fine kasser her, og der kan jeg have lidt gummi i, kan jeg se. Der har en. Der har min wobbler i. Og der er en, der er min spoons i. Så egentlig, mere behøver jeg ikke at have med til lige at gå rende rundt her. Jeg kan altid hente noget mere af bilen, hvis det er. Ja, der er en saks og en tang, og det er ting, så jeg lige får brug for. Nogle afgrøder. Jeg starter med den brune her, den har været så succesfuld i det her utroligt klare vand. Er vandet ikke så klar, så vil jeg tage nogle af dem, der har en lille smule... farvevariationer i sig, ikke? Men det her krystalklare vand, så det her fungerer, det er fint for mig. Jeg har kørt stadigvæk med en original krog, vil stærkt anbefale, at man skifter en original krog ud til en af de her japanske kroge, vi har. De er bare stærkere, og de er endnu skarpere. Men det ser jo længe, den kører, så jeg tror, jeg har fanget måske 20 fisk på den her indtil videre, og den krog, den er, ser ok ud i hvert fald endnu. Den er ved at være lidt. Ja, vi prøver igen, så længe det holder. Og så her. Og en helt lille hægt. Lad nu være med en eller anden kæmpe, stor, tunge hægte med tvivl og alle mulige ting. Det ødelægger bare de her små, fine avns gang, og fisken fokuserer mere på... Og den er også lidt den hægte der. De skal altså også skifte sig gang mellem de hægter der. De bliver altså også lidt. Og den sidder der, kan jeg se. Så en lille bitte hægte. Jeg har over en meters flokobon på, for at ligesom, fisken ikke bliver skræmt, og så er kørende. Den er firedelt, så den har en utrolig levende gang. Og se om jeg kan vise det her nede foran. Okay. Helt levende. Ligesom en lille arvenfisk ville gøre. Spraller afsted derude af. Og den er langsomt synkende, så jeg kan se, hvilken dybde fisken går i. Og så kan jeg bare kaste den til den. Og så lige lade den synke ned i den dybde. Nu var der en, der gik højt i vandet der. Og så starter jeg med lige med at gå efter dem, der går højt i vandet. Og se, om der er nogen af dem, der reagerer. Kommer en der er fuld fart. Følger efter. Nå, drej det af. Okay. Så kan jeg se, der står en lidt længere ned. Så lader den bare synke nedad. Og der er sådan et par af de, der vil gå højt op. De prøver at komme med ned og se, om de kan sluge den. Det var en havørred. Kommer ind mere ind langs kanten. Kan I se den? Ej, den drejer af. Altså meget, meget interesseret. Meget, meget interesseret fisk. Vi prøver igen. Så lidt ud. Og dem, der går i overfladen, er mindst interesseret. I har nok set så meget. Så lader den bare synke nedad. Nu er den cirka på en halv meters dybde. Nu er den cirka på en meters dybde. Så den synker fornuftigt hurtigt, og så sætter den i gang. Så vil linen selvfølgelig trække den lidt opad, men så kan altid den synke lidt igen. Ja. Damn, den havørred er så aggressiv. Det kan sgu godt være heldig at få sådan en fin havørred. Det var en, der tog den med det samme. Den kommer så igen. Nej, den tager den i munden. Der har jeg den. Jeg har fisk. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er en almindelig regnbue. Var det anden, eller var det tredje kast? Jeg kan ikke sådan helt huske det, men det tog ikke mange kast i hvert fald. Jeg håber, jeg er stor modstander af det her med brystkamera, og jeg stoler ikke på, at den filmer nogen som helst steder hen, hvor jeg ønsker, at den skal filme. Men det er, hvad I får i dag, fordi jeg ville godt lige filme jer. I kunne se, hvordan fisken den følger efter de her wobler, så I får en fornemmelse af. Og de har været under hård pres, de her fisker, der står cirka 25-30 tyskere, og de står i hver eneste hul og kaster til de her stakkels fisk hele tiden. Så det er ikke... Det er ikke fordi, det er mega nemt, og det er ikke fordi, det er nyudsatte fisk, fordi han har ikke været der endnu i dag med fiskene. Men jeg er nu ikke nar af alle de der videoer der med folk, der viser, wupti wupti,
De her arven, de er bare super fantastisk. Og så står de lige præcis der, hvor fisken altid bliver sat ud, sjov nok. Og det har lige været en udsætning. Lad den nu være lidt gennemskuelig. Og se, hvordan den sidder. Perfekt. Ind i munden, som den skal. Der er ikke noget fokus pokus eller noget som helst. Den skal gokkes. Og jeg har en ordentlig gokker med. Sådan der. Sådan der. Men svære var det ikke. Og jeg er ikke engang kommet hen til de gode steder endnu. De gode steder lige nu, det er, nu skal vi have kameraet drejet der rigtig vej her, uden at få for meget vand på. Nede i hjørnet dernede, står cirka 100 fisk. Og den anden sø ved røret, står cirka 100 fisk. Det er de nemme pladser. Det her, det er bare en god plads, hvis man vil fange sådan en havørre, eller en kildørre, eller en bækørre, fordi de gemmer sig helt over siven, og jeg kan lige godt kaste over til siven derovre. Og når jeg så trækker den med ind derfra, så er det, de kommer specialørrene, de typisk kommer herovre. Så hvis I gerne vil fange specialørre, så er det her en af mine yndlingspladser. Nå, jeg skal ikke få det her lige af det. Nå, jamen, jeg håber ikke, det bliver alt for forvirrende. Nu har jeg det mindste op til, det var da altid let. Okay, okay, vi prøver igen. Så jeg varierer tempoet lidt efter, om jeg kan se, hvordan fisken reagerer. Det er lidt blevet med at læse fisken, om det er... Er det en fisk, der... Hvis den begynder at jage og kommer hurtigt efter, så kan jeg godt finde på at sætte farten op. Hvis den er doven fisken ikke rigtig giver jage, så prøver jeg at have den så langsomt som muligt ind. Så jeg leger med arven. Det er ikke bare at kaste ud, og så... Bare hale ind. Nej, man skal også prøve på at tire fisken, lokke fisken lidt. Prøv at se, hvad reagerer de på. Og det er ikke sådan, at alle sammen reagerer på nøjagtig samme måde. Nogle vil have den hurtigt, nogle vil have den langsom. Ligesom som jeg vendte helt over til siven af derovre. Det var godt kast. Ja. Kommer noget med? Nu kommer den i fuld fart. Nu kommer den. Han sætter farten op. Sætter farten op. Den er lige 10 cm fra. Kom så. Ah, drej den af. Ja. Det er godt nok. Der er altså dårlig lyd lige nu. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle store rumraketter, der flyver herude i vildstedet. Der kommer mange nu. Det drejer af. Det er så tierne at se på, det er det. Helt fantastisk, hvordan sådan en lille levende wobler, den kan sætte gang i de her fisk, altså. Det er helt fantastisk. Der er lidt noget skidt på overfladen derovre, de står og putter sig under. Det er med til at kamuflere lidt, at den rammer vandet. Se, vi kan få. Og lige se de små der, om det er, hvad det er for nogen. Det kunne være specielle ørder. Lige synk lidt ned. Jeg har endda fanget en på, hvor den bare synker ned igennem vandet. Jeg ved ikke, det ligner da ikke en ørepille, når den er så langt der, men... Nogle gange er det bedre lige at komme lidt ned i vandet. Den dykker ned. Den efter den. Drej det af. Altså, det er i hvert fald ikke kedelig fiskeri at fiske med wobler. Hold da helt op, hvor det er. Og der kan det være, at hvis jeg nu lige har lært et par hurtige omdrejninger på spolen, eller lært et par langsommere, så kunne det være, den lige har indhentet den, ikke? Det kan vi så prøve næste gang. Øj, det var godt kast, Jesper. Jamen, godt kast. Og det kan godt lide, at den kommer ud ind fra siven af. Det gør vi også altid gedefiskeri, kaster den her arven helt ind i sivene. Og så trækker vi nu i derfra, så kommer gederne. Det er det samme med de her specielle... Nej. Ingen interesse på den her gang. Okay. Så har jeg kastet lidt. Den vej, så skifter jeg hele tiden retning. Jeg står ikke kaster 1000 gange til de samme fisk. Så ser de den bare.
jeg udnytter det der med, at de kun har ganske kort hukommelse. Det vil sige, at jeg kan starte igen. Jeg har prøvet, og der går et minuts tid eller sådan noget der. Så kan jeg mange gange narre fisken én gang til. Starter jeg bare med at kaste de samme vej igen. Kan jeg være heldig, at det er den. Nej, det er ikke. Helt over, mand. Helt over. Sådan der, ja. Hvad er efter? Så er der ikke nogen efter. Så sætter jeg bare tempoet ned, så kan det være, at der er en, der kommer forbi, der ser den, hvis jeg sætter tempoet langt ned. Den går stadigvæk meget lokkende, når den kører meget langsomt ind. Oh, der var noget over i 700 år. Så er det ringt derovre. Så lægger man lige en gang til, og så lægger man lige på højre side af der, hvor det er ringet. Derover. Og lad den synke lidt. Synk. Og er den i 20 cm dybde cirka. Og så sætter vi den i gang. Og kommer noget efter den. Nu er vi inden for 700 af. Nej, nu kommer der en, der sætter farten op. Ja, kom så. Ja. Ah, drej der igen. Den skulle lige hen. Ah, nu kommer den. Godt, nu kommer den fuld fart. Nej, jeg drej den af igen. Det er da mærkeligt. Og hvorfor skal den lige pludselig beslutte sig for, at hey, det var så måske alligevel spændende ud. Så kommer den en gang til. Samme fisk. Godt derovre. Oh, Jesper, det er nogle gode kast, du laver i dag. De fortjener fisk. De fortjener nogle fisk, det her. Jeg synes, jeg er svær ved at kaste langt med de her små lette ting, så kan det godt betale sig at få en god flatline. Og på online fiskeri, der har vi en 0,06 flatline, som kaster helt forrygende. Og koster kun 130 kroner, altså noget i den stil. Det er... kommer du den tykke der? Der kommer... Nej, den blev lige skræmt af en anden fisk der. Og når det først er en efter, så, ligesom, så kommer der også flere. Er der en, der er interesseret, så kan de næsten komme helt op og slås med det. Så træls, hvis de skræmmer hinanden væk, jo. Stor, den havde også kigget på den, så hvis jeg nu kan få den til her. Jeg kommer ind fuld vej. Nej, den kom helt over for syvende, jeg ramte kun ud midt i søen. Det er altså ikke så langt, men der er så måske de der 5 meter ude. Og så kom den helt over for den anden bred af. Så den kom 5 meters afstand af. Fuld hammer. Skulle hen og se. Hey, hvad var det? Det er, de bliver sådan tiger, der er det der. Om det er vibrationerne, eller det er fordi, det ligner en anden fisk. Nu kommer der en igen. Den er lige bagved. Der er den i munden, og den er der. Den var der. Og den kom helt over fra venstre side af over. Accelererer simpelthen. Jeg kunne se med det samme, det var den, den accelererede op imod. Og så da den nærmeste, så satte den fart ned langsommere. Og den tog den lige, jeg skulle smage på den. Så, en til. Ja. Så pas på med de her wobbler. De er jo firedelt. Og hvis de får fat ind i sig et net her, ikke også? Så kan de altså blive revet over, der samler alle de små dele her, men hvis det sætter sig fast ind i et net, og den bare river rundt som en stor fisk, så knækker den. Så det kan, ja, det kan den simpelthen ikke holde til. Så det kan betale sig lige at tænke sig lidt om, hvad man bruger net, når man fisker med sådan nogle wobbler, især fordi, synes jeg, til den pris er de jo dyrere nok, ikke også? Får vi nogen hjem, der koster over 100 kroner også, altså. Men man kan bare se gangen på dyre wobbler. De er væsentligt bedre og mere ensartet. Det er ikke sådan, at man skal købe 10 wobbler for at få en, der går godt. Nej, de går alle sammen godt. Kommer lige et par stykker, der svømmer hurtigt derovre. Og så drejer den lidt den anden vej. Men jeg håber, vi kan se med. Der er nogen, der... Nogen, der tænder fuldstændig af, det er der ikke endnu. Men bare vent. Den skal lige ramme vandet et par gange. Så skal den nok komme igen. Jeg kan se herovre min... Der er fire derovre. Lige får den til at ramme lige der, hvor syge græsset er. Så ser de ikke, den rammer vandet, og så...
Ja, den kommer nedefra. Nej, den kom helt ned fra bunden af. Jeg kunne bare se, hvordan der kom en op nedefra. For du kunne se undersiden af fisken. Den gik simpelthen lodret op fra bunden af, op for at se, om den skulle tage den her boble. Øj, for så det godt ud. Det så godt ud, det gjorde det. Ja, altså helt, altså. Jeg kan gøre det her. Jeg bliver helt afhængig af det. Det kan jeg gøre jo hele tiden, det her. Nok derfor, jeg har fisket så meget de sidste par dage. Ah, det var dårligt kast. Jeg spurgte røret lige henover. Så mange fisk her. Lad os prøve at se. Skal jeg kunne lade sig gøre? Jeg kan i hvert fald se 5 fisk her. Jeg må ikke, det kan lade sig give sig. Undskyld Mikkel, jeg har ikke tid til at snakke med dig. Ej, hold op Mikkel. Åh, oh, der kommer. Der kommer lige 6 stykker derovre fra. Se nu, for den lagt sådan lidt i udkanten. Jeg kaster ikke lige ind direkte ind i stimen og skræmmer alle sammen væk. Nej, jeg kaster sådan lidt i den retning, de kommer i. Og så satser jeg på, at de fortsætter den vej. Og så de ser, hvis jeg kaster voblerne lige ned midt i hovedet på dem, så har det altså ikke en stor positiv effekt. Så det skal lige kamufleres lidt, der hvor man lander. Fisk her. Ja, nok hundredvis af fisk. Men om de gider noget, så er det bumpet hele dagen lang også. Lige ned i stimen næsten. Der var en, der havde den i mund allerede med det samme. Ej, gud, det går ikke så stor, fordi det er ikke det bedste sted at lande fisk med det her. Altså ikke. Fisk på. Så. Det er en rigtig vildt sted fisk, det her. Den er stor der. Den er, kan I se, hvor lille den er? Nu skal man godt nok være sulten. Ja, der skal nok være en her ved søen, der gerne vil have den. Nå, vent og se. Lægger vi en hane til tysker. Men dem her, de fisk her, dem har de stået kast på hele dagen. Så. Dårlig kast, Jesper. Dårlig kast. Men kan vi lukke en ud? Så her vil jeg godt have sig en lille trutte popper-agtig noget der, så en af vores TF-popper. Og bare lægge nu i stimen med de her små drop shots, så skal det nok give fisk. Åh, der var fisk efter den. Der var fisk efter den. Det ser jeg også. Så svært at se, når de tager den der i den steam der, altså. Så svært. Jeg kan bare se, at de stormer hen til den, og så... Nå, vinden driller mig. Lige røven er den drejet af. Der er navn, der kan blive derude i stimen. Det er nok det, man skal bare foretrække her. Vi prøver lige en gang mere. Den er næsten derude. Og nu når jeg efter den.
kan man så skifte arm, men det her er høj risiko. Jeg risikerer næsten min vopbækker, og jeg har siv så langt ude på begge sider af mig, at det er lidt dømt til at gå galt. Lad den synke lidt ned den her gang. Altså. Der var en igen. Den var lidt længere nede, og lidt ude af stimen. Nu skal vi bare have styr på den også, så den ikke sætter sig nogen steder her. Det er lidt små drælsk her, det er det. Det er ikke det nemmeste sted, hvis de får lov til at bestemme. Gud skal lov ikke så store en fisk. Der er noget fint der, men hvor blev der af? Der er det væk, Alex. Smid op, der skal ikke forsvinde. Så en mere. Er det okay? Vil I, at den fisk har dem? Is that okay? Vil I, at den fisk har dem? De fisk, de fanger, vil I, de har dem? Wollt ihr nicht haben? Nein, ich esse keinen Fisch. Nur zum Spaß ein bisschen angeln und um Videos zu machen. Na, så prøver vi lige det næste hul også. Altså, man fisker over det hele, det hul. Lige meget, hvor jeg fisker henne. Ja, en guller der. Nej. Her står der nogen. Tre guller. Der var lovende. Og så nogen af dem gider. Ja, nej. Jo, nu kommer. Der er den i munden. Nej, den. Åh, lyset er dårligt her. Den havde den i munden. Jeg kunne se, den gabte over den. Og så slog den med hovedet, som det. Ej, det vil jeg ikke have alligevel. Så det var overstået. Så man skal også være hurtig. Det er ikke sådan, man kan. Det er ikke ligesom gummi og baite, sådan noget der, hvor man har en halv time til at give tilslag. Altså, tilslag skal være der, når de er svære. Man skal bare sidde der, men der røg min lille guld, og den vil jeg altså godt have fanget også. Der var hug. Ej, det var faktisk en god stor en. Det kunne jeg ikke se på grund af lyset. Og fiske i første kast her også. Jeg skulle lige smage på den og se, hvad det var. Det er altså ikke dårligt, når man tænker på, at der står så mange folk her og fisker over det hele. Jeg har en navn, der bare giver fisk. Og der kommer en mere, der skal kigge. Nå, det er så ikke god nok ud. Så er der noget, der ringer der, så ligesom der er mere end én fisk der. Prøv lige en gang til. Jeg kan ikke se det. Jeg er nødt til at mærke. Oh ja, der var mere end én fisk. Så I det, der ringte der? Der er mere end én fisk der, men jeg kan bare ikke se, om den tager den. Så man er nødt til at sluge den ordentligt. Den kommer ikke efter den her i hvert fald. Ja, der er noget. Her kan jeg fiske lidt. Så jeg kan fange en hernede. Nej, der må du ikke fiske. Er det rigtigt? Nej, den gælder ikke, eller hvad? Den må man ikke. Jeg kan kun fange den. Nå, er du så gammel nok? Ja. Men det ser godt ud på video, hvis jeg står og fisker lidt. Ja, så skal du suge som om, at du... Ja, der er ikke nogen der. Kan du ikke komme efter mig med at koste bagefter? Så har vi... Ja. Lad os lukke den. Jeg kunne mærke en lille nap, og så... Ja, det var en mindre regnbue. Det er jo så langt ude. Mærke en lille nap, og så... Ja. Men der var fisk. Der var fisk igen. Så lige hen og have vores net. Det var bare for at kaste det længst mulige kast, jeg kunne lave. Så... Ja. Ah,
Ah, hvor ser hun, der store mørke pletter, den har. Den er nok godt her længe sted for. Så jeg er ikke sikker på, at de andre, de er jo begge øjet heller ikke. Det er en stige med nogle gamle, gamle nogen, der har gået lang tid. Så kan de nogle gange få. Og se de her store, store mørke pletter også. Ja, ja. Fisk er fisk.